Hej, ja, i dag vil jeg vise jer, hvordan man får 2 mini items og X-ray mod. Jeg kan lige vise jer dem her. Går bare ind under forsøg. Han er sgu lidt på til skid. Ja, 2 mini items, der har jeg herovre. Der kan du skifte difficulty. Der kan du heal. Skift tiden. Adventure mode, creative mode, survival mode, skraldespand. Jeg vil bare trykke her. Hvis vi så lige gør sådan her, så vi gør sådan her. Så holder shift nede, trykker der, så stiller hele. Nå. X-ray mod. Der. Okay. Det skulle også gerne virke survival. Ja, altså. Hvis du trykker på X, så kan du se igennem jorden. Det er, lige skal... Det er sådan world fail, tror jeg det er. Ja. Alt der. Trykker jeg på X, skal jeg se igennem. Jeg ser, der er jern, der er kul og kul over det hele. Så hvis jeg var længere ned, så kunne jeg se, at der var diamonds og sådan noget. Jeg tror faktisk, der er, og emeralds. Alle årsene, kan man se. Og lava og vand. På R, jeg ved ikke helt, hvad den skal bruges til, men det kan det i hvert fald også. I hvert fald kiste dernede, og hvis jeg trykker X, så kan du også se spawnerne. Den er lige der. Den spawner lige der. Ja. Ja, det er sådan set det, man kan. Nå. Først, så skal vi gå ind. Så lægger et link. Så ruller vi ned til den her, hvor vi kan downloade zip og X. Jeg tror, det er X, vi skal downloade. Det er X, vi skal downloade. Så downloader jeg den. Jeg har allerede downloadet den. Det er 2 mini items. Og så har jeg X-ray. Det er faktisk bare det samme. Download X. Den er lige der. Nå. Ja, så jeg vil godt lukke det her nu igen. Jeg vil bare lukke alt herinde. Jeg har den til at ligge inde i en mappe. Minecraft mods. Det kommer til at se sådan her ud, dem der to. Og når jeg åbner dem, så ser det sådan her ud. Og 2 mini items. Jeg skal også lige køre. Ja. Så lægger jeg bare på install mod. Backup for Minecraft. Ja, okay. Så skal den gerne begynde, og det samme herovre. Så vender du bare. Jeg skulle gerne installere de mods her lige om lidt. Jeg har dem allerede installeret. Ja. Og hvis det ikke virker, så installerer jeg dem bare lige en gang mere. Men ja, jeg tror det var alt. Men er det nu sjovt? Ja, det er fint nok. Ja. Den kommer også, når der vil installere dem. Ja. Hvor skulle det hele gerne virke? Jeg kan også lige vise jer, du skal bruge det ind på serveren. Der var den her. Flyhack, det er nogle server, der er anti-flyhack på. Mit flyhack, det virker ikke lige nu, men sådan der. Så jeg bare X, så kan jeg se, at årsene. Det er meget smart, hvis I skal finde de. Kan også lige vise det på en, hvor jeg er dernede med de. Det er jeg på... Nå, her du. Jo.
Så, der er en her langt nede i jorden. Skal vi lige se her. Upsi. Der er emerald, der er guld. Er der diamond derovre? Der er endnu mere emerald. Der er faktisk meget emerald her. Vi kan også se alle kisterne. Min server, den kan jeg også lægge en link til i beskrivelsen. Ja. Nå, det var vist det. Ja, der kommer nok der skulle gerne komme nogle flere mod download tutorials. Men hej.